Bare du helt nærmest, at du skal på ferie vest. De er jo lige halvanden gang større end du er. De går og venter på dig. De ved godt, du kommer. Hvad er det, du er bange for? Er det de der tatobøsser? Er det dem, du er bange for? Hvor langt skal du sidde? Jeg skal sidde 2 år. Det er meget simpelt. Enten smadrer du en, eller så bliver du smadret. Kan du fatte det? Jeg kan hjælpe dig. Med hvad? Jeg tror, du skal hjælpe hinanden der. Bergerne har fucket med os, man. Hvad snakker du om os? Hvad? Hvem? Du skylder mig nogle fucking penge, man. Fuck mig, man. Jeg er klar, det er alvor, det her. Hvis det er grunden til, at alle jælderne ikke har på dig endnu, så er det fordi, den gamle, der har noget andet over dig. Skaffe de penge.